alle sammen. Hallo, hej. Hej derude. Velkommen, kære gæster. Jer, der sidder på båden, og jer, der står heroppe. Og velkommen til panelet. Vi skal have en super spændende diskussion her, og primært omkring brug af kunstig intelligens og om digitalisering. Og jeg vil lige hurtigt præsentere, panelet, som er sammensat lidt efter devisen. Vi skal have nogen fra det private, vi skal have nogen fra det offentlige, vi skal have nogen fra uddannelsessiden, og vi har det hele repræsenteret her i panelet. Fra højre, der er det Lars Bunde, der er koncerndirektør hos Tryg Forsikring, med ansvaret for digitalisering og den slags ting. Så har vi Jens Christian Goskesen, som er prorektor på IT-universitetet. Så har vi Christian Harsløf, der er direktør hos Kommunernes Landsforening for digitalisering og sundhed i sundhed og ældreområdet. Og så har min kollega Lars Ingemann fra teknologi- og konsulentvirksomheden Accenture. Og Lars, han er chef for den afdeling, der leverer services til det, primært til det offentlige, men Lars er en god all-round IT-mand. Så jeg synes, at vi skal springe ud i det. Vores afsæt var, at den afgående regering for et par måneder siden lancerede en ny ambitiøs strategi for brug af kunstig intelligens, som det næste skridt i de tiltag og de initiativer og strategier, der skal se lidt mere fut på digitaliseringen af vores samfund, fordi man jo ganske rigtigt har set, at digitalisering og nu også decideret brug af kunstig intelligens er noget af det, der kan, om ikke redde samfundet, så i hvert fald frigøre nogle ressourcer, så vi får flere penge til uddannelse og ældre og mere effektive forretninger osv. osv. Så det er det, vi skal tage udgangspunkt i dag. Men vi prøver at gøre det til en lidt bredere snak om, hvordan digitalisering og kunstig intelligens kan bidrage til vores samfund. Jeg selv hedder Lars Vodskov, og jeg er kommunikationsansvarlig hos Accenture i al beskedenhed. Og vi prøver at starte sådan lidt åbent, nemlig hele det her spørgsmål om, hvem er det, der skal drive det her i vores samfund med digitalisering og tiltag? Fordi hvad skal der egentlig til, og hvor meget skal politikerne egentlig blande sig? Og jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig, Lars Bunde, du kommer fra en privat virksomhed. Hvad set med dine øjne skal der til for at høste udbyttet af digitaliseringsmulighederne og kunstig intelligens? Jamen, vi er rigtig mange Lars'er her i dag, så det er godt, at vi får branche på, så jeg kan være forsikrings-Lars jo. Ja. Men helt grundlæggende, når vi tænker digitalisering, så gør vi det jo først og fremmest for kundernes skyld. Vi kan jo se, at vores kunder gerne vil have nogle digitale selvbetalingsløsninger, og derfor så bruger vi rigtig mange penge og rigtig meget krudt på at udvikle nogle nye løsninger. Så det er vel det bærende, og så er der selvfølgelig også noget, der gør, at vi kan spare nogle penge i vores administration. Men først og fremmest er det altså drevet af vores kunders ønsker om at kunne betjene sig selv digitalt. Men hvor meget skal politikerne blande sig? Jamen, altså jeg er jo i virkeligheden bare direktør i en børsnoteret virksomhed, så jeg er egentlig ikke så fokuseret på, hvor meget politikerne skal blande sig. Som sagt, så prøver vi at lave nogle løsninger, som gør vores kunder glade. Og det kan vi jo se, for eksempel når vi sætter strøm til vores skadebehandlinger og har fuldautomatiske løsninger, og kunderne kan få svar på deres skader inden for få sekunder, så bliver de rigtig glade. Så på den måde har vi vel ikke så forfærdeligt mange politiske meninger på det. Jeg spørger dig, Christian, som leverandør af meget service til borgerne og sådan noget. Og som et af de repræsentanter for de områder, hvor man siger, her kan moderne teknologi og så videre give rigtig meget. Hvad skal der til set med dine øjne for at få det her til at udvikle sig i en retning, som du kan se mening i? Jamen, jeg mener ret entydigt, at der mangler, kan man høre, hvad jeg siger? At der mangler en politisk diskussion om hvad vi vil med det her. Man snakker om, digitalisering og teknologi har måske i høj grad været drevet, hvis vi ser de sidste 20 år tilbage af, hvad der var muligt. Nu er det meste muligt, det er i hvert fald det, branchen fortæller os. Nu handler det i høj grad om, hvad vi vil med det. Og det er selvfølgelig ekstremt vigtigt i den offentlige sektor, som er vores allesammens. Og jeg synes, når der en gang imellem dukker nogle eksempler op på nogen, der har taget kunstig intelligens i brug, så affyder det altid nogle sådan lidt polariserede diskussioner. Jeg tror, det er et udtryk for, at diskussionen mangler. Så den skal rykke ind i de politiske lokaler, den skal rykke ind på regeringskontorerne,
det, der i den grad er behov for. Og så tror jeg faktisk, at der er utrolige potentialer i det her for den offentlige sektor også. Men det skal gøres på de rigtige områder, på den rigtige måde, og det skal være gennemsigtigt. Og de etiske diskussioner, som jo ligger lige nedenunder, dem kommer vi også tilbage til, de skal tages ind af fordøren, de skal ikke luskes ind af bagdøren. Niels Christian, du står og nikker lidt også som repræsentant for IT-universitetet. Hvad er set med dine øjne, og vender lidt tilbage til det indledende spørgsmål, hvad skal der til for at drive det her? Er det et politisk ansvar, eller er det et privat, eller er det, hvad det jo formentlig nok er, en blanding? Men set med dine øjne, hvad siger du? Jamen så hvis vi starter i helikopterperspektivet, jeg er meget enig, at vi skal have nationalpolitikerne på banen, fordi det er et ekstremt slagkraftigt værktøj, vi har fat i, når vi taler kunstig intelligens, altså algoritmerne. Det handler basalt set om at flytte grænser, om at miste kontrol, og hvor langt vi vil gå der. Ja, det er den etiske debat, som vi lige har hørt nævnt. Den vender vi tilbage til lidt senere. Så det, ikke for at klandre nogen, men vi har allerede set nogen også hos kommunerne, som er gået forholdsvis langt med noget nyt, nogle nye algoritmer, der kunne finde ud af nogle ting. Og borgerne var vel ikke helt med i de løsninger. Så det, jeg tror, det er super vigtigt, at politikerne kommer på banen, når vi tager diskussionen up front. Ja, ja. Så det her med, at man lægger strategier og laver noget rammeværk, det virker fornuftigt set med dine øjne. Og så lige som sidste i det indledende spørgsmål her, Lars, vi sådan nogen, som vi repræsenterer, vi gør os jo rigtig umage for at pege på fordelene ved de her teknologier og sådan noget. Men kan, er det os, der skal gøre det, eller hvordan skal den her dynamik omkring at få draget fuld nytte af digitalisering og kunstig intelligens, hvordan skal den drives? Man kan jo sige, så kan jeg så være rådgiver, Lars. Ja. Udviklingen af kunstig intelligens vil have et naturligt leje, hvis vi ikke gør noget. Det, der ligger i den strategi, som der er tegnet, det er sådan set en meget ambitiøs strategi. Hvis jeg bruger sådan et billede på det, så kan man sige, at vi ønsker at være førende i Europa. Det svarer lidt til at sige, at vi vil have Europas bedste fodboldhold, og det skal være på en ansvarlig måde, så vi skal ikke lave nogen grove taklinger. Og det er klart, hvis det er det tempo, man gerne vil have, så er der brug for en fælles indsats. Det vil være hurtigere end det naturlige tempo. Og jeg tror også, vi kommer lidt tilbage til, at regeringen er nødt til at være med omkring det her, fordi der er noget kapacitet og noget uddannelse, som kan blive en barriere, hvis det er den ambition, man vil indfri. Så jeg tror, det, hvis det er det, man vil, så kræver det et fælles træk. Ellers kommer det til at gå langsommere, end det ellers vil gøre. Lidt til Christians pointe om også, der er meget stort potentiale i det her, så det handler om, hvor hurtigt vi kommer hen til det. Hvis vi kigger lidt på, hvor langt vi er kommet i dag, så er det sådan den generelle opfattelse, at den private sektor er væsentligt længere fremme end den offentlige sektor, når vi taler digitalisering og brug af kunstig intelligens. Men de tal, jeg har set, det er altså rimelig beskedende, for det er altså kun 5% af de private virksomheder, der rent faktisk bruger kunstig intelligens, og 3% af de offentlige. Så det kunne være lidt sjovt at høre, hvad i praksis man kan bruge det til. Du har fortalt lidt om det, forsikrings Lars, netop fordi vi jo også siger, at forsikringsbranchen jo faktisk er en af de brancher, der er ret langt fremme med det her. Men for ligesom at komme ud over stepperne for 3% og henholdsvis 5% er jo ikke imponerende. Jeg lige sagde før, at vi har set nogle eksempler på noget. Hvis vi sådan skal tage et ordentligt skridt fremad, hvad er det så, der skal til? Se med jeres øjne. Og der kunne vi prøve at starte med dig, Lars, forsikrings Lars. Men jeg synes egentlig, vi er i gang med at tage nogle ret hurtige skridt. Hvis man kigger på, lige nu er det 60% af alle vores kundehenvendelser, der er digitale. Det stiger næsten med 50% år for år. Så det er en ret lodret stigning, vi har. Og langsomt så går vi over og bliver et selskab, som er langt mere baseret os på digitale henvendelser. Vi har sat et mål om, at 70% af de henvendelser, vi får, skal være digitale i 2020. Vi har sat os et mål om, at 50% af de skader, vi håndterer, skal være en fuld automatisk proces i 2020. Og lige nu er det ca. 20% af vores skader. Så egentlig, når det kommer til digitalisering, så synes jeg, vi bevæger os sindssygt hurtigt. Og man skulle hilse at sige, at man kan altså også godt se det på vores IT-budget, som har en streng lodretgående kurve. Så lige nu er vi absolut ikke i gang med at spare en masse penge. Vi er i gang med at investere i noget, som vi kan se, vores kunder er også sindssygt glade for. Tak. Jens Christian, hvis vi kunne få IT-universitetets vurdering af, hvad skal der til for, at vi kommer altså markant længere frem? Hvad er det så set med dine øjne? Ja,
Det allerførste, så vil jeg sige, det ser ikke særlig godt ud lige nu. Jeg taler om, kort kunne man sige, vi har brug for et kompetenceløft og et kapacitetsløft. Kompetenceløft i den forstand, at der er alt for få derude, der ved noget om kunstig intelligens eller digitalisering i det hele taget. Hvis man kigger på vores eller beskæftigelsen i Danmark, så er det kun 4% af arbejdsstyrken, som hører til kategorien IT-specialister, og det er alt for få. Når jeg så taler om et kapacitetsløft, så er det min egen sektor, jeg tænker på, eller undervisningssektoren generelt. Der er faktisk ikke ret mange ansat på universiteterne i dag, som har evnen til at undervise i digitalisering i kunstig intelligens. Det ser jeg som de to kæmpe store problemer, hvis vi skal have succes med den her strategi. Hvad kan man forestille sig, der kunne løse det, ud over den sædvanlige med flere penge? Man kunne jo starte med, at universiteterne greb i egen barm og arbejdede med at etablere flere uddannelser, flere kurser omkring kunstig intelligens. Vi har for eksempel selv gjort det på IT-universitetet. Vi startede en bacheloruddannelse i kunstig intelligens, eller data science, som vi kalder det, for 2 år siden. Vi har også fået lov til at udbyde en kandidatuddannelse. Nu snakker du, sagde det med pengene der, men det handler altså faktisk om flere penge, fordi vi har lov til at udbyde en kandidatuddannelse. Vi har bare ikke råd til at tage studerende ind, fordi vi skal have ansat nogle undervisere til at undervise dem, og de penge, dem har vi simpelthen ikke. Nej. Christian, hvis vi skal kigge på dine kommuner, hvad er så set med dine øjne barrieren, eller hvad skal man sige, der forhindrer I at komme væsentligt ud over de her 3%, vi hører om i dag? Vi hører også, der bliver taget nogle initiativer, og noget af det er skudt lidt ved siden af. Jeg læste om den her, var det Gladsaxe eller Farum, hvor man havde brugt kunstig intelligens til at vurdere udsatte børn og sådan noget. Det kom der lidt mediesnak om. Altså, hvad er barriererne i din verden? Jamen der er masser at tage fat på. Jeg synes egentlig, at vi skulle prøve at tage dem lidt fra en ende af. Hvis jeg bare lige må sige om den der Gladsaxe-sag, det var jo altså bare en idé. Okay. Men den har givet utrolig meget, hvad kan man sige, støj. Og det er jo meget typisk for den her debat. Den bliver sådan hurtigt sådan lidt enten eller. Der er jo aldrig kørt en algoritme i Gladsaxe, men det er rigtigt, der var nogle tanker om at gøre det. Og det gav så den her ballade. Jeg mener, der er mange steder, man skal kigge. Altså noget af det, som man i den kommunale sektor har brugt rigtig meget krudt på de sidste 10 år, det er jo sådan set bare at, hvad kan man sige, få adgang til sine egne data. Vi kommer jo fra et monopolforetagende fra gammel tid, som gjorde, at vi jo ikke havde adgang til vores egne data. Så kan man jo ikke træne algoritmer. Så det er ligesom skridt nummer et, få styr på data. Så jeg er sådan set også på det hold, der siger kompetencer. Og det er jo ikke kun IT-folk, altså. Det er jo også, at man har en grundlæggende forståelse af, hvad digitalisering kan bruges til på sit fagområde. Vi går i øjeblikket og siger sådan lidt sloganagtigt, at IT er for vigtigt til at overlade det til IT-folk. Men det mener jeg sådan set ret seriøst. Altså man har brug for at få forretningen, om jeg så må sige, meget mere på banen til at definere, hvad det er, IT kan, og hvad det kan bruges til. Og så er der også noget af det, man kunne kalde det digitale økosystem, som hvad kan man sige, en del af den offentlige sektor, så kan man kan ikke bevæge sig alene. Altså hvis vi skal have algoritmer til for eksempel at lave beslutningsstøtte i den kommunale sektor, så er vi også nødt til at have en dialog med de ankemyndigheder, som vi samarbejder med, om hvordan vil de egentlig forholde sig til det, hvordan vil lovgiver forholde sig, hvad med ombudsmanden, revisionen, alt sådan noget, som vi omgiver os med, som er en del af den offentlige sektor. Så vi skal mange gange rundt i cirklen, ikke? Så synes jeg, det er vigtigt at simpelthen sige, at vi skal have nogle erfaringer med det her. Og der er masser af områder, som er ufarlige. Nu nævner vi det allermest farlige, nemlig udsatte børn, men vi kunne starte på nogle ufarlige områder. Vi kunne starte med indkøb eller bygningsvedligehold eller alt muligt andet, hvor der er masser af muligheder for at bruge kunstig intelligens, og hvor vi faktisk kan få noget erfaring, og hvor vi kan få nogle kompetencer bygget op i vores organisationer. Jeg tror, vi vil se, at grundstrukturen i den offentlige sektor jo vil blive udfordret på grund af de her muligheder. Og mange virksomheder, ser man, de bryder sig selv ned og bygger sig selv op igen, fordi man kan sige, indretter kerneforretningen på en ny digital virkelighed. Og det kommer vi også til at gøre i den offentlige sektor, men det bliver ikke nemt.
Altså, der, hvor jeg nogle gange færdes, hævder onde tunger også, at det er også noget med kulturen at gøre, og en eller anden form for faglig modstand i det offentlige. Nu generaliserer jeg bare lige råt og brutalt. Er der noget om det? Altså, er man kulturelt og fagligt hæmmet på en eller anden måde i den offentlige sektor? Altså forestillingen om, at den offentlige sektor skulle være mere digitaliseringsforskrækket end den private, den køber jeg simpelthen ikke. Der bliver jo også lavet undersøgelser af det her, som viser, at offentlige medarbejdere, de er sådan set meget positivt indstillet på en ny digital virkelighed. Men de ved sgu ikke, hvordan de skal få fat i den der våde sæbe. Og det er i virkeligheden meget det handler om. Altså at hjælpe de der medarbejdere, ledere og politikere til at få greb om, hvad det er for en opgave. Her bliver der talt lidt om hjælp, så kunne jeg måske gå til dig, rådgiver Lars, som sidder med nogle af de her projekter. Christian siger, at vi skal have nogle erfaringer og sådan noget. Hvad har du haft af projekter igennem dit system, som vi kunne nævne som nogle gode eksempler på, på offentlige digitaliseringsprojekter eller brug af kunstig intelligens? Altså man kan jo sige, at det er meget stort spektrum, der er af projekter inden for kunstig intelligens. Og det vi ser rigtig meget af, det er jo i forhold til at automatisere og rådgive kunderne i den ende, man får ind, og også processerne. Altså som forsikringslars peger på. Ja. Der, hvor det jo bliver rigtig interessant, det er jo i den anden ende, hvor at computeren kan noget, som vi ikke kan. Altså jeg synes, et fremragende eksempel, som så fjernsyn, det er det her, hvor man har flyttet landbruget indendørs. I stedet for at dyrke på markerne, så flytter man det altså ind i lokaler, reguleret en computer med lys, gødning, optimalt. Og det, der er det fantastiske, er, at man kan høste 8 gange om året, i stedet for kun 2 gange om året. Og det, der er min pointe med det, er, at en vigtig ingrediens i kunstig intelligens, det er også, at vi får innovationen ind, sådan at man på nogle punkter kan tænke helt anderledes omkring, hvordan skal man dyrke landbrug, i stedet for bare inkremental. Og jeg vil godt bekræfte, hvad Christian siger, at der er masser af innovationskraft i den offentlige sektor. Jeg tror ikke, der er forskrækkelse omkring det. Jeg tror, det, der er lidt vanskeligt, det er at se de muligheder, der er. Det vi ser rigtig meget lige i øjeblikket, det er omkring processer, det er omkring kontrol, det er snyd med social velfærd, spillekontrol, sådan nogle ting, hvor computerne nemt kan se nogle mønstre og pege os i retning af, her skal nogen lige kigge efter til den der del. Men det handler om at få noget inspiration til, hvor langt kan man nå her. Det tror jeg er noget af det, man skal bringe ind i processen for at nå længere og hurtigere. Du taler lidt om, at computerne kan nogle ting, som vi mennesker ikke kan, og det får mig sådan til at tænke på, at en generel bekymring, når vi taler kunstig intelligens og robotter og sådan noget, det er, at de vil gøre os alle sammen arbejdsløse. Jeg kan godt tænke mig at høre hele panelets sådan syn på den der bekymring og den problematik, og lad os bare starte hen i forsikringsbranchen. Jamen, jeg tror, vi har vel sagt, at frem mod 2020 forventer vi vel, at det kommer til at koste 200 stillinger, eller 200 stillinger vil forsvinde, fordi vi digitaliserer. Så vi har egentlig meget konkret sagt, hvad vi forventer, der kommer til at ske de nærmeste år. Og så vil jeg bare sige, at det er ikke sådan, vi er blevet færre mennesker i tryk. Der er bare nogen, der laver noget andet. Hvad siger uddannelsessektoren, Jens Christian? Hvordan ser du på den her bekymring med arbejdspladser, der forsvinder og bliver overtaget af robotter og kunstig intelligens? Hvis vi kigger på vores egen sektor, så vil der jo ske det, hvis vi kan få fat i talenterne, at vi får en øget mængde af forskere, som arbejder med de her omkring kunstig intelligens. Men jeg er enig i, altså hvis vi kigger uden for vores egen sektor, så vil der ske det, der er nogen, der ikke skal udføre deres job længere. Vi ser softwarerobotter, som overtager især HK-arbejde, så vi kan vurdere. Jeg tror så også, at kunstig intelligens vil skabe en hel masse nye arbejdspladser. Der kommer nye services på banen, som giver job til rigtig mange mennesker. Jeg er meget enig i det her. Altså, hvis man, fagbevægelsen har spurgt sine medlemmer, om man er bange for teknologiens indtog, det er gjort så sent som i april måned i år, mener jeg det er. Og 70% af fagbevægelsens medlemmer siger, at de byder teknologien velkommen. Og det er jo fordi, vi kigger ind i en fremtid, hvor der sandsynligvis kommer til at mangle hænder. Og så er det jo rigtigt, at der kan være brancher, hvor man er mere udfordret end andre, og der kan komme flaskehalse på vores arbejdsmarked. Det er der så nogle andre steder, vi må diskutere, hvordan får vi vores uddannelsessystem gearet til en digital virkelighed, hvor man for eksempel skal lave brancheskift sent i livet, eller hvad det kan være. Men at det skal føre til massearbejdsløshed, det har jeg meget svært ved at se. Tværtimod skal det her sikre, at mange af vores medarbejdere i den offentlige sektor ikke brænder ud, fordi der bliver så stor efterspørgsel.
Hvis du skulle give et bud på sådan her under fire øjne, hvilke funktioner og stillinger du kunne se i dit system, der kunne blive der kunne forsvinde eller blive reduceret, og hvilke der så måske kunne komme flere af, altså kunne du prøve at sætte lidt flere ord på men der er jo ingen tvivl om, at den første og største forandring, det bliver på det administrative område. Det tror jeg alle er enige om. Det er HK jo også enige om, og de har jo sådan set valgt at omfavne det at sige, at fremtidens HK er digital, for der bliver masser af behov for folk med digitaliseringskompetencer. Og så får vi et massivt behov for flere i plejesektoren, så der skal jo skubbes nogle ressourcer rundt i den offentlige sektor der. Det er ret åbenlyst. Så ikke overraskende, så er du 100% på den her med, at øget digitalisering og brug af kunstig intelligens er faktisk nødvendig for, at vi kan opretholde vores velfærd og den service over for borgerne, som du gerne vil repræsentere. Ja, det mener jeg, at hvis ikke teknologien er en del af svaret på de udfordringer, velfærdsstaten står overfor, så er vi altså ildestet. Men det er jo ikke det samme, som man skal indføre algoritmer hovedløst. Der er masser af områder, hvor det ikke er specielt velegnet, men der er virkelig også mange områder, hvor det er velegnet, og det er der, vi skal få de første erfaringer. Hvis jeg må supplere, altså jeg tror også, at vores take er også, at samlet set, så bliver der ikke færre job ud af det her. Men det er klart, der er noget, der vil flytte sig. Så jeg tror, vi skal se på det her ligesom billede, hvis man ser på tøjindustrien i Danmark. Der var engang, vi syede tøj. Det gør vi ikke længere, det bliver syet et andet sted. Men modeindustrien er større, end den nogensinde er, for nu designer vi tøjet, og nu designer vi trenden. Og det er jo den bevægelse, som vi også skal flytte ind i. Det, der er lidt interessant ved kunstig intelligens, det er også, at nogle af de mindre traditionelle fag føler sig truet af det her. Lige pludselig kan advokater gøre sig overflødige med kunstig intelligens, der er nogen, der siger, revisorer går sådan lidt rundt og tænker, hvad betyder det for vores branche? Så det er en teknologi, som vil impacte ret bredt, og ikke bare sådan de traditionelle områder også. Men vi skal have flyttet os kompetencemæssigt til at være dem, der hjælper med at sætte det op, med at tolke, hvad der kommer ud af de her ting, og tage de effekter, der er der. Så er der samlet set flere jobs i det her. Men der er også en forskydning i, hvad vi laver. Yes. Så jeg kan jo konstatere her 20 minutter, 25 minutter hen i snakken, at jeg har altså fire brændende digitaliseringsildsjæle stående her. Kan det virkelig passe? Er der slet ikke nogen downsides? Er der slet ikke nogen ting, I er nervøse for, eller nogle negative aspekter i det her? Jo, masser. Ja, må vi høre? jo, men jeg frygter da, ligesom mange andre, at det her det medfører en masse sådan overvågning, og at vi kommer ind i nogle etiske dilemmaer omkring brug af data. Og hvis man lige tager digitaliseringskasketten af og sætter sig sådan i sin almindelige borgerstol, så er der masser af ting, jeg egentlig godt vil have, at man kan holde for sig selv. Forsikringsbranchen bliver jo nævnt mange gange som nogen, der kan lukrere, og skal min præmie pludselig til at afhænge af, at man har aflæst et billede af mig på internettet, om hvilke 20 sygdomme jeg har, eller hvad det nu kan være. Så der er masser af etiske dilemmaer, og den eneste vej igennem dem, det er at diskutere dem og blive enige om på samfundsniveau, hvor sætter vi grænsen. Og det er derfor, jeg efterlyser en politisk debat om det her, fordi det er præcis det, den politiske debat skal bruges til. Den skal bruges til at hegne den offentlige sektor ind, sådan så man ikke bruger data til mere end det, vi vil. Den skal bruges til at hegne forsikringsbranchen ind, så vi ikke bruger data til mere end det, vi vil, osv. osv. Der er masser af dilemmaer. Lars, det får mig så mig selvfølgelig straks til at spørge. Altså, I er ret langt fremme, og I er meget ambitiøs på det område. Er I stødt på nogle etiske overvejelser undervejs, og hvad har det måtte været, hvis? Nu bringer vi jo hele dataetik-problematikken ind også, og jeg tænker, i forhold til digitalisering og kunstig intelligens, så har vi faktisk ikke stødt på noget nu. Når vi snakker data, så kommer jeg jo fra et selskab, der kun forsikrer ting. Vi lever af at forsikre huse og biler og indbo osv. Der er knap så mange etiske dilemmaer, som hvis man laver livsforsikringer. Og jeg har det vel sådan, at hvis folk vil fortælle mig, hvordan de kører, hvornår de kører, hvor hurtigt de kører i svingene og alt muligt andet, så synes jeg, det er helt okay. Og der er nogen, der synes, det er gået for langt. Vi siger vel sådan, at når vi begynder at få mange data, så har vi både et produkt, hvor man kan afgive mange data og betale en pris for as you go eller as you drive, og så har vi et andet produkt også, hvis man ikke har lyst til at afgive så meget data. Og så siger vi selvfølgelig, at vi passer rigtig godt på kundernes data, og vi sørger for, at det er transparent, hvad det er, vi bruger data til. Så jeg synes egentlig, det har vi haft nogle diskussioner om. Jeg tror slet ikke, vi er færdige med dem. Vi har også haft det i vores bestyrelseslokale. Jeg synes, det er svært at lave det der med, hvordan bliver de næste 5 år, fordi jeg tror ikke, vi kan forudse, hvad for en data vi har om 5 år. Så vi har selvfølgelig nogle etiske diskussioner, men det bliver altså anderledes, når man kun forsøger ting. Og så synes jeg, nej, når vi kommer til kunstig intelligens,
så har vi ikke haft specielt mange etiske dilemmaer. Vi har kunstig intelligens, når vi besigtiger biler. Altså når vi taksator opgør, hvad skal der betales i erstatning for en bil? Jeg synes ikke, det er specielt. Der er ikke mange etiske dilemmaer af det i mit hoved. Hvad siger Jens Christian til det spørgsmål? Altså, hvordan, og nu har vi lige taget hul på den. Vi forlader den her store etik-debat igen lige om lidt. Men jeg kan godt tænke mig at høre dit syn på, altså, hvad er det set fra dit synspunkt, hvad er det for et dilemma, vi står her? Hvordan skal det takles? Altså, hvad kunne vi være bekymret for, til at udvikle de her, tættere på mikrofonen, de her AI-teknologier? Ja. Jeg tror, der er to ting, der er vigtige. Jeg tror generelt er der i befolkningen en forskrækkelse, en bekymring for, hvad pokker er de her teknologier, hvad kan de bruges til? Folk forstår det ikke, så jeg tror generelt skal vi have et kompetenceløft i den danske befolkning, så folk ved mere om teknologien, og dermed forhåbentlig også bliver mindre bekymret. Så det var den ene bekymring. Og den anden er, at vi har faktisk en lang tradition i Danmark, i Skandinavien, når vi udvikler software. Vi kalder det co-design. Så vi involverer brugerne tidligt i processen, når vi udvikler nye services, ny software. Og selvfølgelig fordi de kan være med til at påvirke, hvordan løsningen skal se ud. Det tror jeg, vi kan lære en masse af at genbruge de her ting, når vi skal udvikle nye løsninger, nye services, hvor vi bruger kunstig intelligens. Ja. Rådgiver Lars, hvad er det for nogle etiske dilemmaer du som ja, det, hvad er det for nogle etiske dilemmaer du i praksis støder på ude hos kunderne, altså udover det teoretiske dilemma, altså har du haft nogle oplevelser med nogle projekter, hvor der har været forhold som har været, hvad skal man sige, meget håndgribelige? Man kan jo sige, at det, hvor de etiske dilemmaer overstår, det er jo, når vi optræder som personer, også som kunder i det offentlige, hvor meget fortæller vi om os selv, og hvem har adgang til de data. Det er ligesom den ene del. Den anden del er, hvem har adgang til de data, der ligger ude på internettet. Jeg tror, alle har sikkert læst, at når nu vi skal rejse til USA, så vil amerikanerne lige tjekke, hvad vi har skrevet på vores Facebook-profil. Og det vidste vi måske ikke, da vi postede "Jeg elsker vodka"-gruppen eller sådan et eller andet på Facebook. Og det er igen det der at sige, der er et etisk dilemma i forhold til, når man kombinerer de data, man har, med de andre data. Altså, der ligger ret meget i forhold til, hvad man må og hvad man ikke må, lidt afhængig af, hvilken opgave man skal løse. Altså, der har jo også været eksempler på, må man altså, på den ene eller anden måde overvåge folk, hvor går grænsen for det, den her balance mellem vi vil gerne beskyttes, men vi vil altså også godt have vores frihedsgrader og vores data for os selv. Så jeg synes, det er rigtig meget der. Altså, der er ikke så mange, hvis man ser bort til forordningsmagten, der er ude lige nu i, hvor meget data må vi kombinere. Det er ikke det, der er problemet. Problemet er måske adgangen til data, der er i dag. Men på et tidspunkt vil vi jo som borgere skulle sige, jeg er nødt til, hvis jeg skal vide noget om hvordan jeg er genetisk disponeret for et eller andet, så er jeg nødt til at aflevere mine data og blive sammenlignet med nogen, og får jeg dem så igen bagefter, eller beholder de dem til det. Så hvordan vi selv får mulighed for at få vores data og bruge vores data ind, det tænker jeg, det er der, hvor vi som borgere også har meget etik omkring den der del af det. Yes. Jeg ved, du har været lidt inde på det, Christian, men jeg kunne godt tænke mig, om du måske kunne sætte lidt flere ord på, hvordan ser de etiske dilemmaer ud i din verden, og hvad er det for nogle diskussioner, I har, og kan du sige noget om, hvilke diskussioner du forventer, I kommer til at skulle tage? Jamen, det handler meget om, altså, hvor høj en pris vil man betale i forhold til almindelige mennesker, for at finde nogle sammenhænge omkring nogle særlige mennesker, ikke? Altså, Gladsaxe-eksemplet er jo, at man ligesom kigger på tværs af hele årgange af børn og familier for at finde de 5-10%, som har de store udfordringer. Og det er klart, der er nogle balancerede hensyn der. Altså, skal man overvåge alle for at finde 10% af de mest udsatte, for eksempel? Det er et klassisk eksempel. Så er jeg meget enig i det her med, kan man bruge data, som er indsamlet til et formål til et andet. Der er mange, der ikke kan gennemskue, hvis de afleverer deres data til et eller andet formål, for eksempel til Facebook-formålet, om det så bliver brugt til noget andet. Så en vigtig pointe i det her er i virkeligheden, at vi har brug for meget mere gennemsigtighed om, hvad data bliver brugt til. Og jeg tror i virkeligheden også, det er der usikkerheden opstår, og det er derfor folk reagerer. Fordi de tænker, jamen de der data, de har om mig, det var da slet ikke det var beregnet til. For eksempel beskæftigelsesdata eller ydelsesdata i en kommune, det er jo indsamlet for, at man kan indbetale nogle ydelser.
men ikke til at finde ud af, om ens kommune eller ens familie er i mistrivsel. Ikke? Så rigtig meget tydelighed omkring, hvad data kan blive brugt til, når de bliver indsamlet. Det vil hjælpe os et langt stykke hen ad vejen, og det vil også være med til at tøjle den offentlige sektor. I de cirkler, jeg bevæger mig i, der hører jeg fra tid til anden det her med, at netop adgangen til data er afgørende for, hvor succesfuld man kan være med de her digitaliserings- og projekter. Hvordan ser det ud lige for tiden, om man så må sige, i din verden? Ja, men vi hører jo meget om, at algoritmer kan det hele lige om lidt. Men altså i virkelighedens verden, hvis man begynder at teste af på nogle af velfærdsområderne, så er det faktisk ret svært at komme op i nogle datamængder, hvis du er nede i en enkelt kommune for eksempel, som kan bruges for alvor til at træne algoritmer. Så der er masser af teknik endnu, inden vi er der, hvor man bare kan begynde at bruge en masse algoritmer i den kommunale sektor. Vi har stadig mange gamle systemer, som vi har svært ved at få data ud af. Og skal man ned på nogle enkelte områder, så er kommuner simpelthen nødt til at samarbejde for at få data nok til at træne de her algoritmer på. Så det er mere sådan et stykke praktisk arbejde, der er. Ja, det er udstår helt klart. Kunne vi prøve at vende blik en lille smule fremad lige og forlade den her etik- og datasnak? Og jeg kan godt tænke mig at prøve at snakke lidt om innovation, fordi det, jeg hører her, det er, at man har mange visioner, både i det private og i den offentlige sektor, for hvad man kan bruge digitalisering og kunstig intelligens til. Det er en, hvad skal man sige, det er en almindelig opfattelse, at der hvor vi rigtig skaber innovation, det er når vi blander erhvervsliv, kunstig intelligens og uddannelsesinstitutionerne sammen. Så jeg vil godt tænke mig at høre jeres respektive refleksioner på, hvordan kan vi forbedre det setup, det samspil mellem privat, offentlig uddannelsesinstitutioner, så vi får endnu mere ud af det her. Jeg ved ikke, Lars, forsikrings Lars, om du har et view på det? Altså, der er jo ingen tvivl om, at vi skal jo... Jeg tror, at vi skal vel i virkeligheden være bedre til at forudsige, hvad det er, vi skal bruge. Så, fordi vi ved jo, at produktionstiden fra uddannelsessystemet har jo en vis varighed. Vi har vel traditionelt ikke været sindssygt skarpe til at kigge alt for langt ud i fremtiden. Vi prøver at træne os selv i med ret struktureret forløb og sige, hvad er det, vi forventer, at vi skal bruge arbejdskraft, for eksempel om 2 år, om 3 år, om 4 år, hvad tror vi, de skal kunne? Og så er jeg med på, det er stadigvæk kortsigtigt i forhold til mange uddannelsesinstitutioner. Men jeg tror, vi som virksomheder i hvert fald kan sørge for at være klare på at finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal bruge. Så vi kan bestille varen i tide, hvis man kan sige det sådan. Men Christian, set med dine øjne, hvordan ser det ideelle samarbejdssetup ud, når vi taler om at få endnu mere fart på innovationen inden for det her område? Hvordan ser det ud set med dine øjne? Der sker rigtig meget nu omkring det her erhvervsfremmesystem. Der er en ny strategi på vej osv. Og noget af det er faktisk at hjælpe især små danske virksomheder om at komme godt i vej med at bruge kunstig intelligens. Der er faktisk kun 5% af danske virksomheder, som bruger kunstig intelligens. Jeg kunne se et stort potentiale i, at universiteterne begynder at samarbejde meget mere med de her erhvervshuse. Det kunne være, at erhvervshusene kunne tilbyde nogle legefaciliteter, kunne man kalde det, altså, eller nogle labsfaciliteter, hvor der er nogle prøvedata, man kunne helt uskyldigt lege med sammen med universiteterne, sammen med andre altså vidensinstitutioner inden for det her område. Og der tror jeg, man kunne komme rigtig, rigtig langt. Christian, i din verden, hvordan ser samarbejdet ud mellem private og uddannelsesinstitutioner og så jer? Er det vigtigt, og hvad er udfordringerne? Ja, det er selvfølgelig vigtigt, og jeg deler nok den opfattelse, at meget af det skal komme fra nogle af de mindre virksomheder. Fordi det, der gælder for den offentlige sektor, men også for mange af de store virksomheder, det er jo, at de har arv og gæld med sig. Og den interaktion, der har været mellem for eksempel kommuner og IT-leverandører, har meget været styret af sådan noget kravspecifikationer, og så køber vi det ind, som nogenlunde ligner det, vi kendte i forvejen. Og vi har nok brug for at få brudt den der interaktion lidt, og der tror jeg, man har brug for noget udenfor. Vi har også set eksempler sådan på kommunale innovationshuse og den slags ting. Problemet med det er, at det kommer for langt væk fra forretningen. Så jeg har også set nogle af de der eksempler, også inden for fintech-området for eksempel, hvor man får lavet sådan nogle klynger, og det kan jeg godt se for mig, men det er vigtigt, at man får forretningen med. Ikke? Altså, der skal vi som kommuner jo også så stille forretningen til rådighed, og det kan det knibe med, og der er der nok nogle af de store, der er nødt til at gå forrest.
Lars, spørge dig, eller stille dig samme spørgsmål, altså, fordi du sidder jo og ser det lidt udefra. Vi har offentlige kunder, vi har private, vi har et efterspørgsel efter innovation. Hvordan ser den ideelle kombination ud? Ja, altså, hvis vi lige ser bort fra, at vi som rådgiver har en rolle med at dele information, som har svært ved at bedele ellers, så tror jeg, at det, man skal ud i her, det er at finde en måde netop at sige, hvordan kan det erhvervslivet kan komme tilbage til forskningen, til det offentlige som inspiration, og tilsvarende også, hvordan får man etableret dialogen ud der og siger, hvordan får vi bragt det højere grad ud, det man kan på forskningsinstitutionerne og nyttiggjort der. Så en form for klyngesamarbejde omkring det, nu har vi Digital Hub Danmark siddende herovre, men at få etableret noget, eller i hvert fald en med logo på, siddende med et vidensfællesskab, hvor man har en aktiv deling, det vil jo få tingene til at gå hurtigere. Man skal så finde ud af også, altså, hvordan giver det også mening for erhvervslivet i forhold til udbytter og den tid, man investerer. Men det er nøglen til det, ud over kapacitetsproblemet, at få en god vidensdeling omkring det der. De her samarbejder, erhvervsbevægere, center, ITU i samarbejde med det offentlige og private virksomheder, altså det er også nøglen til det, for noget af det her er ikke sådan veldefineret. Det er også eksperimenterende at nå frem. Og så, som Christian siger, så er der en pointe om, at mange offentlige myndigheder skal måske også, som nogle af de store også er i gang med, at sige, at vi arbejder på en anden måde med vores leverandører i et partnerskab. Det er ikke kravspilset up front. Vi arbejder mere sådan kollaborativt sammen. Det er også en god grund for det her innovativt. Ja. Så der er mange sådan ting, der er potentiale i, som jeg siger. Altså, jeg synes jo, jeg vender lige tilbage til det der måske ikke retvisende dogme om, at det offentlige er lidt mere tilbageholdende og sådan noget. Christian, kunne du prøve at nævne nogle eksempler på projekter eller idéer, som du har set ude i dine organisationer, som hvor du har sagt, jamen det her, det er spot on, det er den vej, vi skal gå. Hvad har det været, og hvordan har dynamikken omkring det været? Jamen, der er masser af eksempler på ting, der sådan ligger og bobler. Altså, en af de ting, man har gjort mange gange i den offentlige sektor, og igennem århundreder, havde jeg nær sagt, det er jo at kategorisere borgere eller patienter, om det nu er sundhed eller hvad det er. Det, man kalder triagering, ikke? Altså finde ud af, hvor meget haster det med at få behandling. Det kan man jo gøre meget mere præcist ved for eksempel at bruge kunstig intelligens på en masse data. Det er der eksempler på, både i kommunerne og i regionerne, som jeg bare synes, man skal have mere af. Vi har også en masse administrative processer, altså Aalborg Kommune, som har lavet en postsorteringsalgoritme. Hvorfor gør man ikke noget mere af det? Det er jo simpelt. Lad os komme i gang med det. Og byggesagsbehandling, hvor der også er sådan noget med straksafklaring på afgørelser. Du nævner det også for jeres branche. Ikke? Så der er masser af muligheder for at komme i gang. Og dem synes jeg... Og I ved, den offentlige sektor bliver nogle gange beskyldt lidt for sådan noget projektsyge, og så laver man et projekt, og så kommer man ikke i drift. Og det er også rigtigt nok. Men sagen er også, at nogle gange skal der altså nogle projekter til, og noget erfaring. Og det skal bo i ens egen organisation også. Man kan ikke altid bare kopiere noget fra naboen, for man skal også have det ind og mærke efter i sin egen organisation, kan vi finde ud af at drive det her. Så vi må nok leve med, at der også i fremtiden vil være sådan nogle projekter på det her område. Lars, hvis du skulle pege på sådan det næste store digitaliserings-kunstig intelligens-projekt, som du kunne tænke dig at kaste over, men som du ikke rigtig kan få fat i, hvad kunne det så være? Ja, altså der er jo rigtig mange også, som supplement til det, Christian siger, statslige myndigheder, som arbejder med det her paradigme. Man kan godt være datadreven forvaltning, og der ligger nogle rigtig spændende projekter. Mange af de større statslige myndigheder, vi arbejder sammen med, har data ind et eller andet sted. De bruger dem, har taget nogle gevinster på de områder, men det er ligesom at få omstillet hele organisationen til at agere på den viden, der ligger i data, altså være mere prædiktive i, hvor er det, vi skal køre hen, hvor er det, forbrydelserne sker hen, hvor er det, vores arbejdsulykker sker hen, og alle de her ting, så man kan få en større effekt. Mange af vores organisationer er jo sådan historisk på det statslige område også organiseret efter noget geografi. Altså tanken er, at det hensigtsmæssige er at være i en geografi eller en region eller i en branche, og det har vi organiseret meget af vores arbejde omkring. Men hvis man tager data og kommer dem ned og beder en maskine kigge på det, så ser de nogle sammenhænge altså i data, som typisk går på tværs af de her. Så derfor er der altså nogle rigtig spændende projekter omkring at bruge det her. Et eksempel, jeg kender fra egen organisation, er at sige, at man har kigget på de her værdata,
også nævnt i strategien, og siger, at ved der er en sammenhæng, når det bliver en vis type vejr, så er der flere akutte tilfælde af folk, der henvender sig på hospitalerne med lungeproblemer et eller andet sted. Det kan man sådan set forudsige, at man kan sørge for, at kapaciteten er der. Og det er sådan et eksempel på det næste niveau i datadreven forvaltning eller predictive analysis et eller andet sted. Det kræver nogle data af solid og god kvalitet, der er renset, og det er der, mange er ved at lægge grunden nu til at tage den næste. Det lyder jo som helt indlysende rigtigt at gøre det der. Altså, hvorfor har vi ikke allerede taget hul på det der? Hvad er det, der holder os tilbage? Der er jo masser i gang af sådan noget der. Men til syvende og sidst, så skal man jo have nogle data, der er gode nok. Og jeg tror, det er jo lidt usynligt for sådan den brede offentlighed, hvor meget der faktisk bliver arbejdet med at få data af god kvalitet rundt omkring i den offentlige sektor. Og det er jo et kæmpe arbejde, fordi man bærer rundt på arv og gæld fra de sidste 40 år. Ikke? Men der kommer til at ske noget, og vi begynder at have noget data, vi tør stå på efterhånden. Spændende. Jeg tænker, vi skal bruge lige de sidste minutter til at prøve at kigge lidt ud og igen lige vende tilbage til hvad skal man sige, til de politiske strategier, de politiske ambitioner. Senest i forbindelse med den her strategi for brug af kunstig intelligens, der hed det så, at Danmark skulle være foregangsland, og vi skulle være i top 3 osv. osv. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvad hedder det, panelet her om Danmark kan og skal være med i det kapløb, altså når vi snakker Kina, Rusland, USA. Altså, ja. Hvis jeg må lægge ud, at sige, hvis nu man vender tilbage til billedet, hvis nu man skal være den førende fodboldklub i Europa, kunstig intelligens er en fodboldklub her, så er der sådan set to måder, man kan gøre det på. Den ene er, at man kan have et fodboldakademi, der træner de bedste medarbejdere. Lad os kalde det FC Barcelona-modellen. Det er sådan måden, man har de største talenter. Det er talentudviklingen. Så er der den anden model, hvor man siger, jamen så kan man bare investere. Man kan bare købe de bedste spillere. Det kalder jeg lige Chelsea-modellen her. Man kan ligesom møde op og sige, på kort sigt kan vi skabe os en fordel ved at pumpe en masse penge i. Og det er i virkeligheden, hvis man vil det her, så er det nok en kombination af, man er nødt til at have noget talentudvikling, noget mere end det, vi har. Man er nødt til at investere nogle flere penge, ellers går det måske for langsomt i forhold til det der, som jeg tænker det. Og så er der en barriere i at forstå mulighederne i det her, også blandt beslutningstagerne, som også er key, som jeg ser det. Jens Christian, da vi havde vores indledende snak, der var vi også lidt omkring det her spørgsmål om, jamen kan Danmark overhovedet gøre sig gældende her? Og der ved du havde nogle lidt interessante synspunkter på det område der, i forhold til hvad der skulle til, og det var ikke kun penge, kan jeg huske. Nej, det var det ikke. Altså for det første, at vi investeret så store mængder ressourcer i udvikling af kunstig intelligens i Kina og i USA, vi kan ikke følge med. Det vi skal gøre, er, at vi skal lytte, vi skal tage de bedste løsninger og bruge dem i Danmark. Det kræver så, det foretræder, det står der også noget om i strategien, at vi skal udvikle en dansk sprogressource. Det bliver ekstremt vigtigt, at vi har en dansk sprogressource. Og du må lige bruge en halv linje på at forklare, hvad det er til de ærede gæster. Danmark er et lille, Danmark er en lille nation, så vi har ikke ret mange dataeksempler på dansk sprog fra sociale medier eller andre steder i artikler, eller hvor man kan hente det. Engelsk sprog, spansk sprog, det er jo en helt anden verden, vi befinder os i der. De har tonsvis af data. Vi har ikke ret meget i Danmark, så vi skal virkelig tænke os om at gøre tingene smart. Og det er ikke kun at have en stor database med mange danske teksteksempler. Sådan noget data skal det, man kalder annotere. Altså, man skal beskrive, hvad data handler om. Metatekst kunne man kalde det. Og der skal vi virkelig tænke os om. Og det er der, vi skal have de dygtige danske forskere på banen, så de kan hjælpe med at annotere den her danske sprogressource på den bedste. Jeg så Christian nikke lidt. Det virker indlysende i dit system, at det er noget, man skal bruge. Ja, det får vi brug for. Men altså for mig som repræsentant for kommunerne, er det jo ikke et mål i sig selv at have den mest digitaliserede offentlige sektor, eller have verdens bedste AI-program, eller hvad det er. Altså det er et mål for mig at lave en rigtig, rigtig god offentlig sektor, og det kan digitalisering hjælpe med. Jeg tror så, som et biprodukt af det, kan man sige, så tror jeg faktisk, at vi kan udvikle sådan lidt en dansk model for, hvordan det offentlige og det private spiller sammen i brugen af kunstig intelligens, som kan gøre, at udlandet synes, vi er interessante at kigge på. Fordi vi har faktisk med al den data, vi sådan set har i den offentlige sektor, og med de diskussioner, vi begynder at have nu, en mulighed for at lave noget, der bliver rigtig godt og som hænger sammen, og hvor data bliver brugt på en god og forsvarlig måde. Og det tror jeg, at udlandet kunne være interesseret i at kigge på. Ja.
Jens Christian, du nævnte også noget med noget samarbejde. Altså Danmark er et lille land. Hvorfor slår vi os ikke sammen med nogle af vores naboer? Kan du lige sætte bare lige ganske få ord på den tanke? Ja, Danmark er et lille land, en lille region i det hele taget. Hvorfor samarbejder vi ikke? Det kunne vi overveje. Det står der ikke noget om i strategien. Vi har Berlin som et stærkt forskningsområde. Vi har Hamburg-området. Vi kunne måske ovenikøbet gå lidt længere ned i samarbejde med hollænderne, som også er rigtig dygtige på det her. Vi skal virkelig passe på ikke at tænke alt for isoleret, fordi vi er en lille nation. Vi har ikke særlig mange ressourcer til at gøre det her med. Lars, hvad hedder det? Set med dine øjne, giver det mening, når politikerne snakker om, at nu skal Danmark være førende inden for kunstig intelligens og digitalisering? Altså med risiko for at være lidt for lavpraktisk, så har vi en ambition om, at vi skal være det bedste digitale forsikringsselskab, og måske knap så mange meninger om det andet. Det er derfor, vi har afsindigt mange IT-projekter kørende i øjeblikket. Det har vi, fordi vores kunder vil gerne have, at vi har en digital model, så vi knokler som sindssygt for at udvikle det. Vi har været ude at love hele verden, hvad for nogle ambitioner vi har på området. De er relativt høje. Vi har vel også et IT-budget, der i år er 450 millioner større, end det var for et par år siden. Og når du spurgte, om der ikke er noget ved digitalisering af frygter, jo, så er det IT-budgettets fart, som virkelig bekymrer mig. Men altså, vi er sindssygt optaget af, at vores kunder vil kunne betjene sig selv, de vil have overblikket, de vil kunne se deres forsikringer, de vil kunne gøre tingene selv, og det tænker vi, det udvikler vi på, og derfor har vi lavet den der ambition om, at vi skal være nummer et på digitalisering for forsikringsselskaber. Og så giver det selvfølgelig nogle påvirkninger. Jeg mener, du er også afhængig af at kunne få leveret viden. Absolut. Prøv at vi stiller op på alverdens ting og sager er med til at lave ud. Også her. Stiller op med cases og så videre og så videre. Og vi er faktisk en af de virksomheder, som er forholdsvis langt i den digitale rejse og har relativt meget data, og derfor er vi også længere end så mange andre på at finde ud af, hvordan bruger vi det fornuftigt. Og det hjælper vi selvfølgelig også med på IT Universitet og så videre. Så jeg vil bare sige, jeg synes ikke, vi sidder og diskuterer den digitale rejse, vi skal på. Vi er fuld fart ud over stepperne. Yes. Lars, her afslutningsvis, giver det mening at tale om, at Danmark skal være førende, eller en af de førende, og så sammenligne os med USA og Kina og Rusland osv.? Altså det her er et udtryk for en ambition, og det er jo godt at sætte et ambitiøst mål, så når man lidt længere, hvis man sætter et lavambitiøst mål. Så jeg kan godt lide både det ambitiøse i det, og også at det forholder sig til, at det skal være ansvarligt. Men det er rigtigt, altså der er andre, der er inde på denne her agenda, og også drevet af nogle andre forhold. Vi har alle sammen hørt om Kina, der via ansigtsgenkendelse oparbejder noget her. Der er andre klynger rundt omkring. Så det er, jeg vil sige, det er meget, meget ambitiøst mål, så man skal også finde ud af, hvad der skal til for, at man kan lykkes med det. Men jeg kan godt lide ideen med at sætte et ambitiøst mål, med at sætte det på agendaen og sige, det er noget. Fordi kunstig intelligens, det er her, det kommer vi til at forholde os til. Altså det kommer til at være alle vores hjem og devices. Så det er en rejse, vi ikke kommer udenom. Så derfor virker det jo rigtig fint, synes jeg, at omfavne det og sige, det vil vi, og det vil vi big time. Og så må vi se, hvad der skal til for at nå så langt. Ja. Det sidste spørgsmål til panelet. Nu er det jo en politisk festival, det her. Men jeg ser det også sådan, at vi har jo, det er også en folkefest. Så hvis vi nu hver især, eller I nu hver især, skulle give et godt råd til enten politikerne, borgerne eller erhvervslivet for at fremme, hvad skal man sige, udnyttelsen af fordelene ved digitalisering og kunstig intelligens. Hvad skal det råd så være? Skal vi lade rådgiver Lars starte her, så kan I andre lige stå og tænke lidt over det imens. Altså, jamen jeg tror, jeg har sagt det lidt. Altså, jeg tror, at vi både som borgere og der, hvor vi arbejder, der skal vi omfavne og gå ind og eksperimentere med det. Og jeg tror også, jeg har antydet at være lidt varsom med vores data. Altså, det være sikker på, at de bliver brugt rigtigt i en organisation der. Nu arbejder jeg primært inden for det offentlige, så der passer man godt på data, der bekymrer ingen lidt længere. Men omfavnet tager til det. Der er super muligheder i det for os alle sammen. Christian, hvis du skulle give et godt råd til en af de her tre grupper, hvad kunne det så være? Jeg er meget enig i, at man i den offentlige sektor i hvert fald skal være eksperimenterende, men hvis jeg skal lege med på din lege, så vil jeg give politikerne det råd og se at få diskuteret, hvad I vil med det her. Det er det, der er vigtigt. Ja. Tak. Jens Christian, hvad er dit gode råd, og hvem til hvem? Ja, du vil sikkert tro, at jeg vil bede om flere penge, men og nu har Christian lige stjålet det, jeg ellers ville have. Okay. Men så lad mig tage fat i det her kapacitets- og kompetenceløft. Ja. Vi skal simpelthen have uddannet nogle flere, der ved noget om digitalisering og især om kunstig intelligens. Tak. Lars, du får det sidste ord. Ja, men det bliver at give kunderne det, de vil have. Okay, det er godt. Jeg vil gerne sige tak til Lars Bonde, koncerndirektør Tryg Forsikring,
Jens Christian Goskesen, prorektor på IT-universitetet. Christian Harsløf, direktør i Kommunens Landsforening for Digitalisering i Sundhed og Ældreområdet. Og Lars Ingemann, chef for Accentures leveringer og services over for det offentlige område. Og tak til jer gæster og tilhørere. Jeg ved ikke, altså jeg vil gerne have haft mulighed for, at nogen kunne stille spørgsmål til panelet, men jeg tror, vi kommer til at... Altså hvis der er nogen, der sidder med brændende spørgsmål, er I meget velkomne. Tror jeg, vi godt lige kan få 2 minutter mere. Hvad vil I give? Nej, det... Altså kan I jo komme hen og minkle med os bagefter. Så tusind tak for jeres interesse. Glad for at se så mange her. Tak. Fortsat godt folkemøde til alle sammen. Tak.